Hej det, Arne. Jeg vil i den her film vise, hvordan du kan beregne tilbagebetalingsprocenten på en fodboldkamp med odds. Det kunne jo være, at du kan kombinere odds fra forskellige bookmakere og på den måde få en positiv tilbagebetalingsprocent. Fordi tilbagebetalingsprocenten på odds, det er typisk omkring 90-95% fra de fleste bookmakere, så der er en meget lille margin, og hvis du kan kombinere forskellige eller har lidt ekstra viden, så kan du måske komme op omkring 0. Eller hvis du kombinerer det, der hedder live score med en kamp før, altså odds fra før kampen, så kan det også være, at du kan komme op over. Husk, når du spiller om penge, det er hasard. Husk ikke at blive afhængig af det. Når vi laver matematik på det her, så forudsætter vi, at du ikke har ligger følelser i det. Og det gør de fleste af os. Så der er nogle måder at så undgå de her følelser på. Men det ser vi på i en anden film. Jeg har taget en tilfældig fodboldkamp her fra en tilfældig bookmaker, og det er det her odds. Så odds 2, 3,75 og 3,40 for de her tre resultater. Det første, jeg skal lave, det er at lave en fordeling. Altså, hvor mange penge skal jeg spille på det her odds, for at det giver den samme gevinst, som hvis jeg spiller på den og på den. Og den nemmeste måde, det er ved at lægge dem sammen. Så jeg trykker R lige med sum. Og man kan selvfølgelig også bruge genvejene. Og så trækker jeg dem her ud. Så alle oddsene er lagt sammen, det er 9,15 i det her tilfælde. Og så fordeler jeg det ud, sådan at jeg ser, jamen ud af de 9,15, hvor mange er så det her. Og det er så halvdelen. Og jeg låser lige den her ene celle her. Og det er bare den, der jeg skal låse, ja. Så jeg behøver kun at låse bogstavet. Og så tager jeg den celle her, og så trækker jeg ud. Så fordelingen er altså sådan, at der skal jeg spille lidt over 4,5, der skal lige spille knap 2,5, og der skal jeg spille lidt over 2,5 kroner. Og så vil alle de her tre give samme gevinst i kroner. Okay. Så skal jeg finde ud af, hvor mange kroner jeg så vinder ved, at det er det her resultat, eller det her resultat, eller det her resultat i min kombination her. Og når man vinder, skal man jo trække det beløb fra, man startede med at spille. Så jeg starter med at tage de penge, jeg har forud af oddset, og så minuser jeg 1. Og jeg minuser 1, fordi når jeg får odds 2, så svarer det til, at jeg spiller 1 kroner og får 2 kroner tilbage. Hvis jeg spiller odds 3,75, så spiller jeg 1 krone og får 3,75 tilbage. Så den krone, jeg spiller, skal jeg lige trække fra. Og så ganger jeg op med den fordelings her. Altså hvor mange penge jeg rent faktisk spiller på det her. Sådan der. Enter. Og ikke overraskende, så får jeg det samme beløb tilbage. Og nu trækker jeg så den her ud. Og så stiger det lidt. Altså for hver eneste krone, eller for hver eneste gang jeg spiller 2,44, så får jeg det beløb her tilbage. 6,71. Så det er det beløb, jeg får tilbage. Så nu skal vi regne ud, om det giver overskud eller underskud. Så jeg tager, i det her tilfælde, der har jeg vundet 4,58. Og så trækker jeg de to andre beløb fra, jeg har spillet. Så får jeg et underskud på lige lidt over en halv krone. Og det samme herover, det beløb, jeg har vundet, det var jo noget større. Så trækker jeg de to andre beløb, jeg ville have spillet fra. Det giver det samme beløb, og det skulle det sidste også gerne. Så hvis jeg bruger det her odds, så får jeg altså et underskud, fuldstændig ligegyldigt hvad det er, hvis jeg bruger den her fordeling af beløb, jeg vil spille. Og det giver en tilbagebetalingsprocent på det her, divideret med det samlede odds. Altså minus 0,06. Og hvis jeg laver det om til procent, og lige får et par decimaler, ah, det er rigeligt, så lige omkring 6%. Så det her odds, det giver altså en tilbagebetalingsprocent på 6. Og det her, det er for god ordens skyld, så trækker jeg det lige ud. Så jeg låser også lige den der. Så trækker den lige ud. Så lige i alle tilfælde, så vil jeg tabe 6%. Så finder jeg lige et andet odds her, på en anden fodboldkamp. Så vi tager 1,95,
Det er også en fodboldkamp, der findes i virkeligheden. 3,4 og 4. Så i det her tilfælde, der er tilbagebetalingsprocenten faldet en lille smule, oddset altså en lille smule forskelligt, og hvis du smider flere og flere ind, så vil du kunne se, at oddset forandrer sig. Nu prøver vi lige en lille detalje. Hvad nu hvis de her to odds her, dem anser vi som ret høje. Det her, det forandrer sig sjældent ret meget. Uafgjort er en ret vigtig kamp at så spille på, og det er der to grunde til. Det første, det er, uafgjort er simpelthen så kedeligt, at man ikke bliver afhængig af det. Den anden ting, det er, den her odds her, jo længere tid en fodboldkamp går uden scoringer, så falder det i livescoren. Og det vil sige, at hvis du starter med at spille på uafgjort, så har du en ret høj chance for at vinde dine penge tilbage. Men oddset falder efterhånden, som kampen skrider frem, så hvis du sidder og livebetter, så vil det også give mening at bette imod dig senere, og det kan du på nogle bettingtjenester. Men det er altså kun, hvis du bliver rigtig nørdet i det her. Men uafgjort er altid et godt odds, og mit gæt er, at tilbagebetalingsprocenten på kun uafgjort, hvis du kun spiller uafgjort, den er faktisk højere. Så det er muligt, at du kan komme op i positivt tal der. Men det er en antagelse. Det har jeg ikke matematik for. Nå, jeg finder en anden bookmaker. De giver et lidt højere odds for det her. Det er måske lidt lavt, så det kan være, at de giver 2,05 for den der. Så stiger min, eller falder, det underskud, jeg har. Det kan være, at den der, den lige pludselig, jamen det er jo underdoggen. Så der kan være en anden, der giver det her odds. Nu er vi op tæt på 0. Og det kan være, at det her odds her lige stiger også. Og nu kombinerer vi, og den her den stiger lidt mere. Så nu har vi altså en kombination, som kan give overskud i alle tilfælde. Det her, at lede efter den her type odds, du kan godt se, hvor meget jeg egentlig forandret heroppe. At lede efter den her type odds, det er lidt svært. Men det er altså en mulighed, især hvis man kombinerer odds på forskellige tider. Det sidste, jeg skal vise, det er, hvordan den her fordeling her, man kan ikke få lov til at spille 2,31 kroner. Det kan man ikke. Og i det her tilfælde, der vil det heller ikke give mening. Man vil typisk spille sådan 10, 20, 30, 50 kroner, 100 kroner, et eller andet på en fodboldkamp. Men som en minimum en 10'er, det vil du skue på de fleste bookmakere. Så hvad nu hvis, at jeg i stedet for tager, at en af dem, jamen jeg har allerede spillet, lad os sige 100 kroner på den her kamp. Det har jeg allerede spillet. Hvor mange penge skal jeg så spille på den der kamp og på den kamp, for de svarer til det samme beløb? Der skal vi bruge den viden, vi har fra noget, der hedder indekstal. Det er sådan, at indekstal, det er jo, at du sammenligner med 100 per 100. Og i indekstal, der skal du sørge for, at beløbet stiger. Så jeg tager min fordeling, mit nye odds, og så dividerer jeg det med mit nye odds. Og så dividerer jeg det med det odds der, som jeg skal sammenligne med. Og så ganger jeg den lige med det beløb. Med 100. Enter. Så for hver eneste gang, jeg spiller 100 kroner der, så skal jeg spille 162 kroner der. Med de her odds. Og det samme herover er limet. Jeg tager den her fordeling. Divideret med min 100 fordeling, og så ganger jeg med de penge, jeg har spillet herovre, og spiller 81 kroner. Lige nu har jeg lavet en kronefordeling, der er lidt anderledes. Det kan være, at jeg har spillet 200 kroner der i stedet for. Og så skal jeg spille de her beløb, for jeg får den her fordeling. Overskuddet vil jo ikke være voldsomt stort i de her tilfælde, og derfor er det her ikke nødvendigvis en god vej frem. Men det er altså den her måde, du regner procenter på i odds. Det sidste lille trick, jeg vil vise, som ikke har noget med matematik at gøre, det er, når du har lavet sådan en fordeling her, så lav lige nogle farver, sådan at du kan huske her, at den skal fx være gul. Den skal ikke være den type gul, den skal være den type gul. Lav lige nogle farver de steder, hvor du må forandre din beregning. Fordi når du sidder her flere uger efter og skal regne på det, så kan du ikke huske, hvor dine beregninger er, og hvor du må skrive ting ind. Men du må jo altid skrive nye odds ind herop. Du må altid skrive nye beløb ind på uafgjort. Og som altid, når du spiller om penge, når vi arbejder med hasard, huset vinder altid, og det vil sige, du skal passe på dig selv,
for at du ikke taber alle dine penge. Ha' det godt derude, og jeg håber, du er inspirerende. Hej.